Hej venner, wow, hej venner, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg holder lige pt. For en Bispebjerg Hospital, fordi jeg gerne vil have skiftet den her gips ud. Jeg synes, den er så klodset, den fylder så meget, og den knorer helt pakket ind. Så det er planen, og så lige bagefter det, så skulle jeg gerne ud til ATT, hvor jeg skal hen i en ny bil. Men først ind og skifte gips, forhåbentlig, og så kører vi videre. Så fik jeg en ny gips på. Den er meget bedre, og der er meget, meget, meget mere plads. Nu går den altså kun hertil, i stedet for næsten ned til albuen. Så dejligt. Og jeg håber nu, at RTT er klar med den bil, jeg skal ud og hente. Og hvis det er, jamen, så ser jeg mere til det. Jeg kommer ud til RTT. Bilen er ikke klar endnu, den er blevet rengjort. Ej, det der guacamaya, der kan man stadig se jod, eller hvad man kalder det. Anyways, jeg er kommet ud. Bilen er ikke gjort helt klar endnu, så jeg venter bare lige på det. Nu går jeg ind, tror jeg får en varm kakao, og så venter til bilen er klar, og så kører vi derud af. Jeg har lige nogle pitstop, inden vi kommer ind til byen, eller faktisk inden ved byen. Jeg skal lige ud til en af mine venner, Kasim, som er helt vild med Mercedes-biler. Jeg tænker, han skal lov til at kigge på den bil der, når det er, vi får den. Glæder jeg, at den bliver sindssyg! Holy smoke, solen er skarp. Og ved I hvad? Det gik lidt tid, før den var klar. Men nu er den altså klar, og nu skal I altså bare se den bil, jeg har fået. Boom! For check det. Det er altså den nye 4-dørs GT, og den er allerede nu altså i mat sort. Den ser så freaking amazing ud. Det kan ikke blive syret. Jeg glæder mig så meget til at køre til København. Alle folk kommer til at glo så meget. Lad os lige se, hvordan det lyder nu. Jeg tænder for motoren her. Hvad sagde det? Hold da. Og den har jeg en hel uge til at fotografere i. A few moments later. Så har jeg lige været forbi to af mine homies. Kasim og Martin her om bag. En del af The Crew, DPN Crew, Asian Clan. Lige på nær ham, der er pakket, men det kan måske godt være lidt. Men de har altså været åbent i en ny Big Shower, som hedder Donda. Kasim er jo mega vild med biler, i hvert fald Mercedes. Så jeg tænker lige, at han kunne få lov til at køre lidt. Også især fordi jeg er handicappet. Det er måske lidt sjovere, så han kan være chauffør her. Jeg synes, hvordan sidder du der med Martin? Det var lidt ret luksus. Det er ikke så trængt. Og jeg har tvunget dem til at sidde på noget papir. Fordi de sidder i deres arbejdstøj, og bilen er lige blevet rengjort, så jeg kan køre rundt i den. Men vi skulle have noget frokost, og det gør vi så hos Union. Der hvor nogle af os andre homies, også fra DPN, arbejder og bestyrer, så... Mathias. Ja, hej Mathias. Jamen, goddag. Goddag. Er du på office? Yes. Skal du lige kigge ud i vinduet, eller komme herover? Jeg holder lige på den anden side ved tattooen. Ja, vi kommer nu. Okay, hej. Hej. Hvad sker det? Styr lige ham der. Hvad sker der? Hvad? Styr lige ham der. Er den ikke vild? Nej. Den er sindssyg. Hvad sker der? Er du vild med den? Nej. Tak, Kenneth. Værsgo. Fordi du ramte 20.000 followers på subscribers, så har du fået en bil. 25.000. Undskyld. Så får man sådan en bil. Så får du sådan en bil der. Hvad koster den egentlig? Jeg ved det ikke. Cirka? 3-4-5 millioner, tror jeg. Kun? Jeg ved det ikke. Tag du kontant? Bare 50 år, ikke? Men skal jeg ikke køre i den nu? Tag lige motoren. Der er en fucking brændslukker. Værsgo. Ja, det er, hvis motoren brænder sammen. Hvor skal jeg ligge den? Bare hand der. Og så tryk på... Jeez! Hey. Ja, hvad sker der her? Så får man ordentligt lov til at køre bilen. Og bagved har vi Olli. Jeez! Hold! Folk, de drikker nakken, når vi kører i den her. Og lige slukke musikken, og så... bliver videoen censureret. Og det her, det er det fede ved at kunne få at køre i de her vilde biler, det er, at man lige kan give vennerne lov til at opleve det også. Så unge er nummer 2, der får lov til at køre den. Prøv at se mit smil. Eller faktisk nummer 3 ud over mig. Jeg har ikke smilet det i 4 år, tror jeg. Og så i stedet, når du er færdig med at lave videoen, i stedet for at poste den, ikke, så gemmer du den bare oppe i højre. Hvorfor filmer du så ikke med normal kamera? Normal kamera er bedre. Senere. Det er ikke det rigtige format, Jonas, når man skal lægge den op på story. Okay. Vi har styrket det der story shit. Hvordan var det? Vanvittigt. Fedt. Fuldstændig vanvittigt. Så, wow. Så fik Kasim og Mathias Song også lige lov til at køre i bedstet her. Som I nok har fundet ud af, så er det altså den nye AMG GT 63S 4-dørs coupé. Der er en 4 liters V8 i den her bil her. Og ikke nok med det, så er det også en biturbo 4MATIC, der er i den her bil her. Og den er altså sindssygt, den trækker så godt. Og der er rigeligt med plads her i. Ikke nok med her foran, men også bagved. Og man siger jo også lidt, at det er en familiebil. Altså, hvis man har den her som familiebil, så er man altså også virkelig loaded. Og i dag har jeg Cliff med. Skal lige finde ham. Hvor er han henne? Rik har. Der er han.
ham er altså lige med ud. Vi har lige taget nogle billeder her, før vi har stillet bilen og begyndt at lave det her YouTube her. Så de billeder, de får I nu. Jeg håber, I synes, at billederne var fede, så nu synes jeg bare, vi skal gå i detaljerne lidt i forhold til video. Gå ind og kigge på bilen, se bilen indenfra, se hvor meget plads der er om bagved. Apropos, når vi snakker om familiebil, skal I tjekke, hvor meget plads der er om bagved. Jeg har jo set mig køre i GTC'erne, GTR'en, der var der selvfølgelig ikke særlig meget plads. Men her, der skal du virkelig ikke være bekymret for, at du mangler plads. Der er altså rigeligt med plads her. Så har vi altså to store rygsække, vi har en sportstaske, og så har vi to gun cases, en her. Og en der om bagved. Og hvorfor har vi guncases med? Det er fordi, vi lige har været ude og lave sådan nogle rimelige nørdede billeder. Og den kan I selvfølgelig også komme til at se nu. Ja, der kan godt gå lidt nært i, når vi skulle ind og tage vores billede i vores gear. Vores airsoft gear, det er ikke rigtig gear, vi kan ikke dræbe nogen med den. Måske, hvis man er virkelig uheldig, kan man skyde øje ud, men det er derfor, vi bruger sikkerhedsudstyr. Altid sikkerhed først. Er det rigtigt, Cliff? Ja! Yeah. Så lad os lige gå ind i bilen, kan jeg lige vise nogle af de små features derinde. Så vidt jeg har læst mig frem til, så siger de lidt, at interiøren på bilen her er lidt i familie med CLS-klassen. Så hvis vi lige hurtigt er inde i bilen her, så er der sådan nogle ret lækre detaljer. Når jeg så har læst mig frem til, at den er i familie, interiøren er i familie med CLS-klassen, så er det også rimelig tydeligt at se. Jeg er til gengæld helt vild med det her, alt det her carbon, der er herinde i, og som går igen ude på bilen også, som jeg også skal vise jer lige om lidt. Der er virkelig også mange lækre detaljer her i forhold til den store skærm her. Det ser sindssygt nice ud. Lad os prøve at tænde den her. Uish. Som I kan se her, så er der også noget head-on display her, som I kan se op foran lige der. Og så kan I selvfølgelig også se, at der kører selvfølgelig noget carbon her, panel herude i siden. Og det er selvfølgelig Burmeister, ligesom alle deres højere klasser af biler her, så er der Burmeister højtaler i her. Ellers kører de bare læderinteriør i hele bilen her med noget lyslæder, som er en virkelig lækker farve, sådan lidt mørk cremet farve her. Ikke nok med, at der også er trådløs oplader hernede bagved. Det er lidt svært at se, den stikker helt vejen ind her. Så er der også kabler til opladning, hvis man har brug for det. Det er jo en familiebil, en familieraket, kan man sige, er en bil. Ikke nok med, at det er en sportsbil, der er masser af plads hjemme bag i. Og hvis man skulle have brug for noget opladning, så er der også trådløs opladning lige her, så kan man bare stille den telefon her, og så lader den. Skulle børn også have deres egen telefoner til opladning begge to, så kan der så også USB-stik her til. Så der er rigeligt med plads, rigeligt med underholdning til børnene, hvis man har brug for det. Man lige skal holde dem stille, så er der i hvert fald strøm nok til at holde deres iPad, hvad det nu skulle være, i live. Er du vild med den? Om jeg hvad? Om du er vild med bilen? Den er fucking nice. Det er hver gang, man går og kigger på den, så bliver man sådan helt overrasket for, at den lækker den. Mange low-key detaljer, som man ikke ser første gang, man ser det. Og det er ikke sådan en klassisk drengerøvsbil. Den er fucking moden. Ja, det er noget af en familiebil, ikke? Ja. Og så er der altså bare virkelig noget sindssygt over den der matte lagt. Altså, det passer helt perfekt til den her bil. Synes jeg i hvert fald. De gange, vi har kørt igennem her byen her, så har vi også bare lagt mærke til, at alle kigger på den, når vi kommer kørende. Altså, det er en bil, folk brækker nakken på, fordi de skal... agtigt, ikke? Så det er... Men altså, det kan jeg også forstå. Jeg vil selv kigge efter den her. Tilbage til nogle af detaljerne her. Prøv at tjekke de her rims her. De er sindssyge. Og lidt vildt, at de er lidt nøje, når man skal parkere ind i København, det er, fordi der skal virkelig ikke meget til, før du ridser rimsene. Fordi der er sådan et lille stykke dæk, der går ud over. Det er meget lidt. Men hvis du kører ind og rammer kantsten, så er det altså det første, du rammer. Det er de her. Og jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget de koster. Der er selvfølgelig også den her ikoniske grill her på alle GT-modellerne her, og den er bare... Altså, der er bare sådan lidt sådan rowdy og sådan virkelig bulldog, altså hvidhaj over den, synes jeg. Og så er der selvfølgelig alle de her carbon-detaljer, som du også så inde i bilen. Det er på panelet her på, panelerne hernede, sidespejlene, og panelen her foran her også selvfølgelig. Så er det selvfølgelig også på hexbøjen, som man kan se. Hold kæft, den er støvet, mand. Der er rigtig mange gode ting i sommer, ikke? Men sommer er også et helvede at skyde bilen på, fordi den er så støvet. Jeg har lige vasket den, og nu er den bare sindssygt støvet. Og jeg skal vaske den igen her, når jeg skal skyde den i morgen tidlig, når solen står op. Det er insane. Men ja, en hurtig talk. Den er BOOM! Jeg synes lige, vi skal køre sted hen, hvor jeg lige giver den lidt gas, så I kan høre, hvor voldsomt den lyder. Er du klar, Cliff? Yeah. Ja, så har vi altså fundet et sted herude på Restjernlingen, hvor vi kan være i fred og ikke genere nogle mennesker. Cliff, når jeg tænder bilen, så skal du gå om til udstillingsrøren, og så giver den lige fuld æde her. Der er hele 6 funktioner i den her. Der er glatfører, der er individual, der er comfort, sport, sport plus og race. Vi prøver at give den gas med race.
Så lad os lige gøre det. Er du klar, Cliff? Ja. Yeah. Skal lige have den i neutral. Jeg lavede det, vi skulle for i dag. Let's go. Ja. Hey venner, som I nok kunne se på teksten, som jeg har skrevet, så blev der altså ikke noget solopgang, der blev ikke noget solnedgang. Der var ingenting, det var bare gråt og kedeligt. På den her sidste dag, hvor jeg skal aflevere bilen, jeg skal faktisk aflevere den her om inden kl. 12, klokken er 10:30, så jeg har lidt tid. Så i stedet for at finde et andet spot i Indre By, faktisk har jeg tænkt på det rigtig længe, men en af mine fotografkollegaer, Mads Drejer, som udelukkende tager for det meste kun billeder af biler, og det er alle mærker. Han kom altså før mig og fik taget nogle super, super, super fede billeder, som I faktisk kan se i magasinet L. I får hans Instagram her. Så husk at komme ind og følge ham der. Så jeg kommer ikke at sige, at det var mig, der var her først. Det var Mads Drejer, og jeg håber, du ser med, Mads. Men vi har altså fundet en ny spot, og prøv at tjekke det ud. Jo! Her synes jeg, det er rigtig godt. Lige nu vil jeg bare ønske, at der var nogle skyer på himlen, fordi at solen er så høj og så skideskarp. Så jeg må se, hvad jeg kan få ud af det. Der er virkelig ikke særlig meget, jeg kan arbejde med her lige nu. Men lad os tjekke det ud, og så lad os starte med at tage nogle billeder af siden her. Så ser vi, hvad der sker. Jo! Det var altså det, og jeg håber, I nød den her vlog lige så meget, som jeg gjorde. I hvert fald lige så meget, som jeg nød at køre den bil. Det har været en kæmpe fornøjelse af bilen. Nu glæder jeg mig faktisk også til at aflevere den tilbage, fordi det har været super, super, super nøgen at køre rundt i den. Bare frygten for at måske skulle scratch et eller andet. Heldigvis er det ikke sket 7.9.13. Nu skal jeg nu ud og afleveres, og så er det tilbage til min egen stationcar C300 fra Mercedes-Benz. Shotgun. Ja. Der kommer nogen her bag dig også, Kim. Op og tag det gude. Han er op for det gude. Pas på. Knocked. Nice, Kim. Nice. Blå bygning. Okay. Han er herinde. Ja. Han er low. Unlocked. Nice. Og han kommer helt ned fra tankstationen af. Han er heroppe. Død. Jeg sagde spot on legend. Hey, ved du hvad, de er to andre. Okay. Oh. 150. Unlocked. Nice. Perfekt. Double snipe. Han prøver at revive dernede. Sådan der. Ikke færdig. Oh, de er på det store hus. Kim. Han leder bare efter dig. Jeg ved ikke, om han er alene. Nu er jeg ikke. Knocked! Go! Han ligger lige hernede et eller andet sted. Flygter han eller hvad? Han er her. 2 sekunder. De kommer nu. Log ind hernede. Ja, men der kommer ind nu. Ja. Død. Han lander i det skuret. Der er en over mod øst. Ja, men det er lige på det. Ja, jeg ser ham. Kommer de efter dig eller? Ja, kommer nu kendt. Ja. Knocked. Ham den ene er knocked. Ramt for 31. Jeg tror han tager shield. I don't. Let's go. De er lige blevet færdige med at fight derovre. Oh fuck, der er også nogen der. Ej, der er lige heroppe kendt. Jeg tror måske, at de lige blev færdige eller ikke? Wow! Fuck, de har set os. Okay, lad os bare tage dem. Bare kom Der! I foran os! Knocked! Død! Oh fuck, han er på mig! Kim, jeg er ikke i nærheden af dig. Nej, no! Pas på, du bliver sniped! Oh. Nej! Jamen! Og kom ned. Kom ned. Oh my god, man. Han er nede her. Åh, oh, jeg tror, der er en kæmpe. Nice. Jeg så. Hvor er du hen? Der.
det var ham sidst der. Der er ingen til højre eller noget. Ej, der er en, der lå ind til ham. Jeg ved ikke, om de er sammen. Ja. Den anden er over til venstre nu. Der er en død der. Der er en død der. De fejler, kan vi. Det er også mod dem. De skal til os. Ja, rulle, de skal til os. Han skal til os. Eller der er kun en til os. Der er kun en tilbage. Ja, han skal ud nu. Sådan er han. Wow, han er ude i stormen. Ja, fuck sick! Det var lækker. Den skal vi lige have gemt, den her, tror jeg. Åh, 2000 damage. 5 kills.